Vi står her i Harsevikkel til et stort internationalt pressemøde, hvor Claes i dag har præsenteret en række nye spændende produkter. Vi har fået et interview med den administrerende direktør for Danish Agro Maskiner i Danmark, Michael Husfeldt, som lige vil fortælle lidt om de store nyheder, at Claes præsenterer. Tak skal du have. Velkommen til Harsevikkel. Vi står her den 18. juli til et sommerpressemøde med mange af de nyheder, der skal vises på Agritechnica i Hannover i november. Vi har den danske presse med, og vi har hele den internationale presse, og vi har lige gennemgået alle produkter. Jeg synes, vi skal gå en tur rundt. De er samlet herinde i hallen. Der er nyheder på Greenline til græsmaskiner. Der er to nye diskomodeller, som præsenteres, som I ser her. Kan vi vende lidt tilbage til. Alt det hele vises på Agritechnica. Kom med videre. En af de store nyheder, som vises her i dag, og som også vises på Agritechnica, som har været planlagt i en lang periode, det er den nye Evion Majtasker, som afløser Aveo. Evion lanceres nu og går i produktion næste år. Allerede til næste år kommer vi til at levere en del maskiner. Det er en mindre maskine, en mindre boremaskine, som også har interesse i Danmark. Vi kommer ikke til at sælge så mange, som vi sælger af Lexion i Danmark, men der er også et marked til mellemstore landbrug, som kan have glæde af den her. Meget spændende nyhed. Maskinen produceres ikke i Harsevinkel, den produceres i Kina, og kommer til slut samling og slut kontrol her i Tyskland. Jamen, vi går lidt videre. Ja. Hernede ser vi tre Claes traktormodeller, som også er lanceret i dag. Vi har Axus 240. Vi har Elios 330, og til sidste år har vi også en Elios monteret med frontglasser. Det er en ny traktorserie fra Claes, som er produceret i samarbejde med Agritalia, som har været en samarbejdspartner i mange år for Claes på mindre traktorer. Spændende nye traktorer, som vi på det seneste egentlig har haft succes med i Danmark, hvor vi har faktisk solgt mere end 40 traktorer allerede i år til entreprenører og til kommunale opgaver. Så det her passer rigtig godt ind, også i den fremgang, vi ser i Danmark på mindre traktorer. En af de store nyheder, som jo passer lige ind i Danmark, det er den kraftkæl, der står her. Det er serien, 1200-serien, som netop er lanceret i dag. Modellen består af, eller serien består af to modeller. En på 590 heste og en på 650 heste. To modeller, både med hjul og tæretrak. Rigtig spændende nyhed, som også vises sådan internationalt for alle på Agritechnica. Vi planlægger allerede at lave nogle demoaktiviteter i Danmark. Allerede her i september har vi fået tildelt en demomaskine. Det kommer I til at høre nærmere om. Det er en rigtig spændende model, hvor vi allerede er jo, serien er jo godt kendt i Danmark allerede nu. Det er et voksende marked. Det er et voksende marked på meget krævende og store redskaber. Og det har vi en pæn andel af allerede nu. Markedet over 500 heste er voksende, så det her kommer til at betyde rigtig meget for at løfte også det danske traktorsalg. Det udvikler sig langsomt, så det er ikke de store enheder, men trods alt forventer vi allerede at sælge nogle stykker af modellen her til næste år, hvor produktionen også starter. Helt nyt design og produceres hernede i Harsevinkel. Her er fokus på både trækkraft, her er fokus på styrke, her er fokus på brændstoføkonomi, og frem for alt er det fokus på
på, at serien nu også har fået Semus automatisk med ind, som gør, at vi får en virkelig effektiv traktor. Vi får også en traktor her, som virker lidt voldsom, men med de automatikfunktioner, vi får ind nu på serien, gør også, at vi kan sætte mindre erfarne piloter til at få fuld effektivitet af den her. Så på den måde styrker vi brugen af en så stor traktor. Det er nøjagtigt 663 heste med en Mercedes-motor. Ja, det er nogle af de store nyheder her på 18. juli i Harsevinkel en sommeraften. Tak fordi I kom.